danskere kan synes, det lyder forkert. Jeg har aldrig set en voksen mand skifte rent undertøj før. Hvad er der galt? Det skal resten af verden næsten løbe op af det her. Dejligt. Dejligt at være hjemme igen. Jeg har været i Jylland og optrædet de sidste 4 dage. Det skønne ved at være væk, det er at komme hjem igen. Det er næsten det bedste. Jeg bliver modtaget sent om aftenen, kørt i et stræk hele vejen tilbage fra Kolding i fedtet fører. Står Line, det er min kæreste, gennem 10 af de sidste 11 år. Så står hun er A-mennesker, hun har holdt sig vågen alligevel og står klar og modtager mig med kys og kram. Og det er skønt, og så siger hun, ej, det ligner godt nok, du er træt. Og der kan jeg mærke, så træt er jeg ikke alligevel. For jeg er 53, så jeg kigger på hende og siger, nej, det gør det faktisk ikke. Det gør det ikke. Det ligner ikke, at jeg er træt. Det kan ikke ligne at. Det er der ikke noget, der hedder på dansk. Det kan ligne noget andet, eller det kan se ud, som om jeg er træt. Det ligner ikke, at jeg er træt. Det ligner ikke, 2 + 2 er ikke lige med at. Det er lige med 4. På det her tidspunkt ser hun meget træt ud. Og der er jeg. Nej, jeg har antennerne ude. Det har jeg da. Altså, jeg redder lige situationen. Jeg er lidt en romantiker, så jeg siger, det må undskylde, skat. Der kommer jeg simpelthen skidt hjem. Det kan jeg da godt mærke. Hvad siger du til, at jeg lige finder min bærbar frem, og så slår vi op, hvad der er korrekt. Og så lukker vi den der, ikke? Og så går jeg ind på den danske ordbog og taster i søgefeltet. Det ligner at... Så er det kraftedeme godkendt. Så er det godkendt, mand. Og der er en hel artikel med kildehenvisninger til store danske medier, Jyllandsposten og Berlingske, og i bunden står der med kursiv, ældre danskere kan synes, det lyder forkert. Og der kigger jeg på hende og siger, det ligner, at jeg sover på sofaen i nat. Jeg er virkelig ikke verdens bedste kæreste, og det er ikke mine egne ord. Lina og jeg havde kun kendt hinanden et par måneder, og så kommer jeg på et tidspunkt til at kalde hende min ekskærestes navn. Og ja, det blev hun ked af, og når man bliver ked af sådan noget, så bliver man vred. Og det kan jeg mærke på hende, og jeg er ikke i humør til at tage diskussionen. Så jeg lukker den med det samme og siger, det er bare fordi, du ikke har prøvet det her før. Du er simpelthen for ung, skat, og det er det, der er problemet, det er, at hvis du havde min erfaring, så ville du vide, at det ikke er et problem, så slap lige af. Okay? Det er ikke noget at blive ked af. Jeg havde en kæreste engang, der kom til at kalde mig sin næste kærestes navn. Det synes jeg var hårdere. For- og efternavn. Det var meget præcist, synes jeg faktisk. Jeg er en mand med integritet, så jeg går jo ikke på Facebook og stalker ham, og det behøvede jeg ikke. Det var en af mine venner. Jeg er så tilfreds. Jeg er i det perfekte forhold. Mit indtryk er, det er Line ikke. Det er vigtigt, man har en god fornemmelse af en andens kærlighedssprog. Det er, hvad jeg har lært i løbet af de seneste år. I har hørt om de 5 kærlighedssprog, ikke? Det er sådan noget poppsykologi, der handler om, hvordan tager man imod kærlighed, hvordan vil man gerne have, det bliver udtrykt. Der er 5 kærlighedssprog. Jeg kan fortælle det til de yngste, så er du godt rustet til resten af livet. Det er tid, gaver, tjenester, fysisk berøring og kærlige ord. Det er de 5 kærlighedssprog, og man kan have 1 eller flere af dem. Mine kærlighedssprog, hvis du skulle være interesseret, er tjenester og fysisk berøring. Og det er perfekt for tiden. Det er 2 fluer med et smæk for Line. For hver gang hun rører ved mig, så føler hun, at hun gør mig en tjeneste. Og det kunne ikke være bedre. Og det er dejligt, I er kommet sikkert frem i det her føre. Politiet er meget ude, det har jeg lige læst. Politiet er ude efter bilister, der kører rundt på sommerdæk. Og det har ikke noget at gøre med årstiden, det har noget at gøre med føret. Hvis man kører på sommerdæk, så får man en bøde på 1000 kroner. Per dæk, det synes jeg er jo mærkeligt. Per dæk. Ikke bare 4.000 for hele bilen. 1000 kroner per dæk. Jeg synes, det er urimelig forskelsbehandling af motorcyklister. Det må være ekstra farligt. Også fordi jeg har lært i sin tid, at man skal køre på samstemmende dæk. Og det er åbenbart billigere at blande sommerdæk og vinterdæk, end det er kun at køre på sommerdæk. Selvom det er farligere at blande det. Man ved jo, at ens kæreste er træt af en, hvis man sætter sig ind i bilen og opdager i førersiden, der er der vinterdæk og der er sommerdæk i ens egen side, ikke?
så er man godt klar over, at der er et eller andet galt. Jeg var i Randers optræde både mandag og onsdag, når jeg er i en provinsby i længere tid, så bruger jeg gerne dagtimerne på lige at tjekke sådan turistattraktioner ud. Randers Regnskov, det er det vildeste, de har. Randers Regnskov er... Er du fra? Du er fra... Nej, hvor? Du er fra Island? Så giver det hele mening. Er det fordi regnskov er et af de nyeste ord, du har lært på dansk? Hvorfor? Du bor ved siden af? Når du har boet lige ved siden af regnskoven? Hold altså i udkanten af regnskoven. Lige ved siden af? Du kunne kigge over på regnskoven? Sejt! Havde du årskort? Nej, ikke længere. Nej, det ville være dumt, hvis du ikke bor i Randers længere. Det er. Så skal man pendle langt for at få lov til at kigge på nogle eksotiske dyr. Randers Regnskov har kun én regel, de skilter med, og det er hver eneste gang, man går igennem en dør ind til en ny biosfære, ind i en ny kuppel, så står der er nogle skilte, hvor der står, hvis du ser en skildpadde ligge på ryggen, så må du ikke vende den om. Det er den eneste regel, der er. Du må ikke, hvis skildpadden den ligger på skjoldet og spræller, eller man skal lige kigge et par minutter for at være sikker på, at den spræller. Den kan også være død, det ved man ikke med sikkerhed. Så må man ikke vende den om på benene igen. Den ligger bare der hjælpeløs. Og jeg spurgte en jeg ved ikke, om det var en dyreplage. Det var en fyr i kædedragt. Han havde noget afføring på benene, han kan også have været pædagog. Så spørger jeg ham, hvorfor må man ikke hjælpe skildpadden? Den ligger på skjoldet. Det er da nemt lige at sende den videre i livet. Og så siger han, det er fordi erfaringen siger, at hvis en skildpadde bliver vendt om, måske 2, højst 3 gange, så vender den sig til, at nogen kommer og hjælper den. Og så glemmer den, hvordan den selv kommer rundt igen. Hvad fanden er det for noget liberal alliance bullshit, mand? Hvad er det for noget? Randers må være den nemmeste by i verden at være socialrådgiver i. Kom ind til et møde, lige har fået savet benene af. Jeg kunne hjælpe dig. Men så lærer du jo aldrig at stave rundt på de stumper selv. Fyren i kædedragten, han fortalte mig ikke engang, hvordan skildpadderne ender på skjoldet. Altså, jeg kan godt se pointen, hvis den kan finde ud af at komme rundt, så kan den vel også komme tilbage. Jeg ved ikke, om det er fordi skildpadder de kan jo ikke se. Så lidt ligesom grise, der aldrig har set himlen. Det har I hørt, ikke? Grise har aldrig. Grise kan ikke kigge op, så de ved ikke, der er en liv. Og jeg gætter på, at hvis en gris ikke kan kigge op, så kan en skildpadde slet ikke. Fordi skjoldet er der, ikke? Så det kan være, at den bare ser en kat og tænker, der skal jeg, okay, der kan jeg ikke komme op, kære. Det fede, det er, der er ingen skilte, der siger, at man ikke må tage en skildpadde, der står på benene og vente på skjoldet. Så jeg tog lige en eftermiddag som Københavns Mario, der render rundt og finder efter skildpadder. Jeg stiller mig over i hjørnet som en billig Alex Vanopslagh og tænker, så får vi at se, hvem der vil det nok. Jeg mener, at inklusionsstrategien er slået helt fejl for de danske køkkenskuffer. Sikkert også i folkeskolen, det ved jeg ikke en skid om, men køkkenskufferne, der går det helt af helvede til. Der er nogle køkkenredskaber, der ikke hører til i rodeskuffen med de andre køkkenredskaber, for de er simpelthen ikke dygtige nok til at være der. De skal ned i en specialskuffe nedenunder, en form for en hjælpeskuffe lige nedenunder. Og det første redskab, der rykker ned i specialskuffen, det bliver, hvis det står til mig, det bliver hvidløgspresseren. Ja tak, jeg er 53, jeg har aldrig ejet en hvidløgspresser, der kunne det, den prallede med. Det har jeg aldrig nogensinde gjort. Det kan godt være, at I tænker ved jer selv, min hvidløgspres, den er glimrende. Nej, den er ikke. I lyver over for jer selv. I lyver over for jer selv for at elske jeres hvidløgspresser, mand. 199 kroner i Mærko, den kan ikke en skid, mand. Her ret, der skal en lille smule presset hvidløg i. Dejligt, jeg tager et ved, kommer det hvidløgspresseren, begynder at presse hele fed, det siger, op mod væggen! Op mod væggen! Og så kommer der en tredjedel fed hvidløg ud. Ikke presset, men som en form for fugtig mos.
Så man er nødt til at skrabe af med en skarp kniv. Nu er der dobbelt så meget opvask. Opvask, det klarer den heller ikke selv, vel? Du kan ikke bare smide den i opvaskeren. Du er nødt til at fiske resterne ud med dine pegefinger. Som en sosu-assistent, der har fået en kunde med knoldet afføring, står du der og graver. Og dine fingre lugter værre bagefter. Og så smider du den i opvaskeren. Du er det ikke med mindre, du lige har fat i en tandstikker og renset hvert enkelt hul. Fucking manuelt, mand. Fucking hvidløgspresser ned i specialskuffen, mand. Næste redskab, der ryger dernede, piskeriset. Fucking piskeris ryger dernede, mand. Det er det næste. Den er du med på. Kan du mærke, det er piskeriset. Piskeriset kan, hvad det skal, men det er ikke alt, hvad det kan, mand. Lige fucking piskeris. Ligger med redskaberne der og siger, stik den ind i alle hullerne, mand. Bare kom her. Så prøver man at tage piskeriset op for 4 andre redskaber med. Hvad fanden foregår der? Den ærgerligste form for redskabsmikado, du nogensinde har haft gang i, hvad foregår. Den ryger ned til hvidløgspressen, når jeg limer skuffen fast, så man aldrig kan åbne den igen, mand. Og så vrider jeg den først op, hvis jeg en dag skal lave pisket hvidløg. En af grundene til, at jeg er glad for, at jeg er langt fra er ung længere, det er, at jeg synes kun, verden er blevet vanskeligere. Er det dig, der er 16? Det var dig, der var 16. Ja. Så du går i skole, eller hvordan? Ja, jeg er efterskole. Har I historie i folkeskolen i dag? Ja, det har jeg. Ja, jeg har stadigvæk historie. Og ved du hvad, det er der, jeg er så glad. Jeg blev student for 35 år siden. Der var 35 år mindre historie at lære. Prøv at tænke over det. Der er hele tiden mere historie, mand. Tror du, jeg kunne trække 9/11? Fuck nej. Og hvis jeg gjorde, så havde jeg fandme fået 13. Så havde jeg været så lidt, der kommer til at ske noget vildt. I ved det bare ikke endnu. 13, det var sådan en karakter, vi fik i gamle dage. Fordi vi var klogere end jer. Hvad hedder efterskolen, du går på? Næstlevgård Efterskole. Næstlevgård Efterskole. Er du sikker på, at det er en efterskole, og du ikke bare går til højden et eller andet sted? Jeg har mooning, malkning. Så skal jeg lukke køer ud. Så er vi fri. Hvor ligger den henne? Otterup. Otterup, så det er på Fyn. Det er, der er Nordøstfyn. Ja. Hvad? Hvem sagde det? Hvad? Nå, undskyld, nu ramte jeg dit interessefelt, og tænkte, så kommer der om sider noget med geografi. Det bliver spændende, det her. Det glæder mig rigtig meget til. Vidste du det, før du hørte om efterskolen, at Otterup lå på Fyn? Nej. Nej. Om 2 år kan du heller ikke huske det længere. Man ryger en del hash, gør man altid. Det vilde er, at han nikkede bare sig. Ikke så meget som lærerne, men ret meget. Er der sådan en særlig linje, eller er det sådan en almen efterskole? Nej, det er specielt inden for ordblindhed. Det er specielt inden for ordblindhed? Ja. Sejt nok, så er det fedt at kalde den Næstlevgård. Fedt et fucking kortere navn, mand. Hvilken efterskole går du på? Den hedder Ib. Vil det ikke være fair? Næstlevgård, hvad fanden er meningen? Du kan jo ikke engang slå den op på rejseplanen. Hvad fanden er meningen? Man kan heller ikke komme frem og tilbage for dig, vel? Der er vel så en eller anden form for bus, der kører ned til Korsør eller sådan noget, når I skal hjem på weekend. Ja. Så hvordan er du kommet til København i dag? Så fik en bus. Du fik en bus? Ja. Rige fucking forældre, mand. Hold nu kæft. Jeg måtte ikke engang låne mine forældres bil. Det har noget at gøre med, at jeg tog kørekort som 30-årig, men jeg tror stadig... Jeg havde en aftale med mine forældre, hvis jeg kunne lade være med at køre bil til at blive 18, så fik jeg en pakke smøger. Jeg tror... Det er meget sejt, ikke? Jeg har lige læst, at Danmark mangler fæsesdonorer. Der er folk, der skal... Ja, der mangler folk, der donerer lort. Det kræver også en særlig personlighedstype at blive lortedonor, gør det ikke det? Man skal eddermame have noget selvværd for at vende sig om og kigge ned i kummen og tænke, det skal resten af verden næsten leve op af det her.
Hold nu kæft, et pragteksemplar. Den skal ikke engang pakkes ind, før jeg afleverer den på Herlev. Det første, man gerne vil vide, det er, hvordan transplanterer de det til den nye patient? Det vil jeg da gerne vide. Er det den hurtigste vej med en trakt, og ligesom den omvendte udgave af, hvordan man laver spegepølse, eller hvordan er det? Og så læste jeg op på det, det viser sig, at de laver det om til kapsler, så de skal indtages. Jeg gætter på, at patienterne aldrig tykker dem, men de laver... Ideen er jo, at sund bakterieflora, det kan hjælpe på patienter, der har tarmbetændelse, har jeg så opdaget, altså colitis og forskellige arter, irritabel tyktarm og sådan noget. Og så viser det sig, at klinisk forskning peger i retning af, at de her lortetabletter, de hjælper også på depression. Jamen, I kan gå hjem og google det, den er god nok. Forskning peger på, at nogle mennesker er deprimerede simpelthen, fordi de har usunde bakterier i deres tarm, og så bliver man åbenbart gladere af at spise andre menneskers lort. Og jeg ved ikke, om det er fordi, man tænker, så havde jeg det alligevel været før. Altså. Eller om det er fordi, man står op hver morgen, når man er deprimeret og kigger på verden og tænker, nå, så må man jo æde lorten igen. Kæft, nogle dårlige jokes, jeg har taget med, hva'? Jeg har allerede skuffet dig, det kan jeg godt mærke. Hold nu kæft, mand. Nej, du er en flot fyr. Det vil jeg sige. Sådan kan man sige, lidt hitman fra Temo. Er du lidt? Du er sådan lidt en... altså... Du ved, sådan en legemorder, der ikke slår folk helt ihjel. Det er meget godt. Du har en... Det er bare... Du har bare en flot... Du har en flot kraniestruktur, ikke? Det ved man jo ikke, før man vælger at fjerne det hele. Eller resten er det vel, man fjerner. Og det er først det, man finder ud af, bliver det her godt eller skidt, ikke? Og der har du bare kigget på dig selv og tænkt, oh my fucking god. Der var jeg Bruce Willis heldig. Kæft, det er flot, mand. Du har ligget på alle sider, da du var spædbarn. Du har ligget i vuggen som sådan en af de der kyllinger, der kører rundt i Pariserhjulet. Og dine forældre, de har bare hele tiden ventet mig og tænkt, det er jo fordi, jeg er selv ved at tage på årets skat, så kan det jo være, at det ville være rart for ham, hvis han ikke havde sådan et aflangt hoved på et tidspunkt. Det kunne da være skønt. Kæft, et flot hoved, du har, mand. Nej, det ved du godt. Du er typen, der kigger i kummen og tænker, den er god, den der. Det kan jeg se på dig. Du er en flot fyr. Fucking flot fyr, mand. Nej. Hold nu kæft, jeg ville ønske, at jeg havde nogle af dine gener. Er det hele familien, der har taget dig ind, eller hvad? Ja? Nej, hvor skønt. Og jeg kan se på børnene, at det var fars idé. Hvor er det fedt. Næsten voksne børn. Hvor gammel er knægten? Hvor gammel er du? 17. Hvad så? Hvad har? Jeg ved ikke, hvordan fanden skal jeg gøre det relevant for 16 og 17, mand. Jeg er 53. Det er jo ikke... I kan ikke hjælpe mig, I forældre. I ved heller ikke, hvordan man snakker med dem, vel? Det er jo helt... Hvad går I op i for tiden? Fidget spinners, de er gode, ikke? Hey, har du prøvet det der Pokémon Go? Det er fandme sjovt, mand. Det er... Twilight, de der nye bøger, de er gode, ikke? Min hjerne er ældre end jeg er. Jeg har sådan en boomerhjerne. Og nu skal du høre, hvordan det er at være på forældrealder her, ikke? Hvor gammel er du? 48. 48? Fuck, du holder dig godt, mand. Skal du høre, 48 år gammel. Jeg ved ikke, om din hjerne også er begyndt at tænke gammelmands ting, der er ældre end 48. Og der nikker hans kone. Det er lige det sidste, jeg vil dele med jer. Jeg prøver at stoppe mig selv, når min hjerne begynder at tænke som en 80-årig mand. Fordi den prøver også lige at overtage munden og sige, prøv lige at sige det her. Prøv at sige det højt ude i virkeligheden. Nogle gange så tager jeg toget om morgenen, for jeg bor 30 km fra København. Så tager jeg S-toget, fordi fuck parkering i København, det er umuligt efterhånden. Tusind tak, Enhedslisten. Og så tager jeg... Der har jeg det sådan, at jeg sidder i S-toget i myldretiden sammen med alle de mennesker, der er på vej på arbejde, fyldt S-togskupé. Og så sker der stort set altid det, lige når toget det er trukket fra perronen. Så er der en kvinde på, det ved jeg ikke, 30-40 år eller sådan noget. Så åbner hun sin håndtaske og finder noget make-up frem. Og så sidder hun i kupéen i S-toget og lægger make-up. Og der går den 80-årige hjerne i gang.
og siger, prøv lige at sige det her højt ude i kopæen. Prøv lige at sige det her. Prøv lige at sige det til hende. Det tror jeg, alle vil blive glade for at høre, hvis du siger de her. Det skal du bare sige i offentligheden. Det her, det vil være en god idé. Prøv at se på hende og sige, undskyld dig med mascaraen. Ved du godt, at vi alle sammen allerede havde set dig? Du kan jo ikke bare lave et nyt ansigt oven på det, vi ved er inde under. Det kan du jo ikke. Jeg stiller mig heller ikke i kø til fastelavnstønden, og så skifter jeg til Spider-Man-kostyme. Det gør jeg jo ikke. Det siger jeg ikke. Jeg ved godt, jeg lyder som gammelt mandsjuvenistisk røv. Jeg siger det ikke, mand. Jeg er jo ikke idiot. Jeg holder bare min kæft og smiler og kigger lidt med. Og finder min termokan med varmt vand og min margreteskål frem. Og ser hende lige i øjnene, mens jeg begynder at vådbarbere over for hende. Fordi jeg er også kommet lidt sent ud af sengen, så det må være okay. Så kan det godt være, at hun glor en lille smule, men ikke så meget, som hun glor 3 minutter senere. Der kan jeg ikke holde kæft. Der kigger jeg direkte på hende og siger, hvad er der galt med dig? Hvad glor du på? Hvad glor du på? Har du aldrig set en voksen mand skifte til rent undertøj før? Hvad er der galt med dig? Hold kæft, det har været en fornøjelse. Tak skal I have. Giv en sidste hånd til jer flot. Kasper Porsdal, tak skal I have. Lad os komme til næste hånd.